Tiens, va, Hugo. Aide aussi. Let's go. All right. Næste kamp er i 301 mod R 160 og 233. Terror!
kvarter. Det er en mål, Svend. Yes, prøv at se, yes, han går i bagen. Ej, søn, Niels. Skal du have en igen her? Hallo? Det er rigtig sandt, at man finder det over.
Bare bygget op. Jeg tog mig nok, yes. Nej, det er skævt her. Ej, det er skævt ben, du har. Kommer du ud i det? Næste kamp er i 194 mod Færøerne. Det er ikke godt. Kom så! Kom så! Kom så! Kom så! Svend tilbage! Kør! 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 Der er god tid, yes. Bare hold. Hold. Thank you.
Det er godt, yes. Good enough.
Skøn, ja. Skøn, ja. Hej, gæst. Hej. Kom så. Hej. Han går alt, den mand. Æg! Kom nu ud med at den der, når han slår på den ja! Kom så! Yes, yes, er fri. Jeg ikke noget. Nej. Nej. Sgu ikke, den her. Har de noget at lave ind? Har de noget at lave ind? Hvad er det? Nej, kom. Det er noget lort. Skal det? Så tempo.
Ja, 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 tempo, ja. Nej, det er godt nok. Rolig. Det er flot. Ja, det er godt nok. Ja, rull. Det er godt nok. Vent. Nej, helt spændende. Ah. Bare pres, Hansen. Rulle, rulle, rulle. Ja! Ja, godt, ja. Ja, skal jeg være, dog. Godt. Så han lige ren og ned i kolden. Hvad på? Det er godt! Godt, Mens! Ja, der er svært! Nej, trill ud, Jørgen. Næste kamp er 1-2-5-70, 3-2-70, mod R1, 1-2-4-70. Bare roligt, Kold! Jo, men nu. Så er jeg højt, Kold. Ej, nej, nej. Nej, ikke spil, Jorgen. Spil, spil i stedet for. Nej, nej. Ja, skyld, spil. Og så et midt for anden. Hvad er det, han har haft det der? Det er mere, der er en. Åh, ja, der måske. Du er hjemme, Paul. Du spiller lige bolden, du er der, Anders her. Du er ind imod, Paul. Nej! Hvor skal I lige personen sidst? Ja, ja. Det er mere skænderi, end det er.
Claus Jørgen, det er der sker. Det er godt. Det er ikke rigtigt. Det er stoppet, det der er koldt. Det er bare, hvor det kan være.